mærke af x er lig med f af x. Og det vil jeg gøre ved hjælp af træningstræning. Først vil jeg tegne en graf. Ja. Og så har vi en funktion her. Og den er kontinuær i intervallet a til b. Og inde mellem a og b, der har vi et punkt, som vi kalder x. Og vi tager den lige op her. Og herude har vi så f af x. Når vi arbejder med trætrinsreglen, så har vi altid et skridt, vi tager ud af x-aksen. Så det gør vi også her. Og det skridt, det kalder vi x plus h. Og det her indimellem, det kalder vi så h. Og det tegner vi også lige op her. Og herude kommer så til at stå f af x plus h. I det her areal, der er her, det kalder vi a er x. Det vil altså sige, at a-arealet her afhænger af, hvor vi har x henne. Og det her interval der her, det kalder vi delta a. Og vi kan allerede sige noget om det her delta a. Vi kan sige, at det største arealet kan være på det her rektangel, som vi har her. Det er i hvert fald h. Vi skal skrive max her. Max, det er h gange, altså h, grundlinjen her, gange højden, som er f af x plus h. Og det mindste, den kan være, det må så være der her, hertil, som så er grundlinjen igen h gange højden, som så er f af x. Okay. Og så vi går over til første trin. Første trin, det siger, at delta a er lig med er lig med, jo. Er det ikke lig med plus f minus a er x. Altså, at a her, hele det her stykke, minus det her stykke, er det her stykke. Så går vi videre til andet trin. Og når vi arbejder med tretrinsreglen, så har vi altid med delta a, og så det skridt, det skridt, vi tager hernede, h. Og så vil jeg godt lige lave en lille mellemregning, fordi vi ved allerede noget om den her arealfunktion her. Og det er, at delta a er større end, eller lig med det her minimum, vi har her, som er h gange f af x, og det er mindre end, eller lig med maksimum, som vi har herover, som er h gange f af x plus h. Og for måske at få det til at ligne lidt heroppe, så prøver vi at dividere med h. Så vi har divideret med h her, her og her. Og så kan vi se, at h'erne her går ud med hinanden. Yes. Det fører så til tredje trin, hvor vi lader h gå mod 0. Altså min h gående mod 0. Så at en mærke med x lige med h gående mod 0. Og der kan vi så se her, hvis vi kigger heroppe, at der står her på venstre side af det her a, delta a over h, at der står f af x er mindre end eller lig med delta a over h. Og på den anden side, så står der så, at
f af x plus h er større end eller lig med delta a over h. Og man kan så se, at hvis h går mod 0, hvis det h, der står lige her, går mod 0, så kommer der rent faktisk til at kunne stå f af x plus 0, som så er f af x. Det vil sige, for at det her oppe det skal passe, så må det gælde, at h målet mod 0 her, parentes, for delta a, at det er